Synes I måske, at vi bør gå lidt mere op i pinsen? Ja, det burde vi. Så kan vi lige få nogle flere fridage også, hvis vi går lidt mere op i det og sådan noget. Afskaffelsen af store bededag sidste år viste os, at danskerne holder meget af deres helligdage. Men ved danskerne egentlig, hvorfor de holder fri? Ved du, hvorfor vi fejrer pinse? Ja, det er jo religiøst i hvert fald. Det må næsten være Jesus genopstandelse. Kan det ikke passe, at det var der Jesus, han står for graven? Jeg har bare en fornemmelse, at det er en helligdag. Nej. Det lader altså ikke til, at danskerne har helt styr på pinsen. Vi er taget ind til en præst, som forhåbentlig kan hjælpe os lidt bedre på vej. Altså, pinsen, det er jo kort i Bibelen fortællingen om, at der sidder en masse mennesker, som ikke kan forstå hinanden. Men pludselig, så kommer der en ånd, der gør, at de kan forstå hinanden. Så blev vi det klogere. Men hvad er så danskernes forhold til pinsen? Hvad er dit forhold til pinsen? Intet. Det ved jeg ikke. Jeg plejer at holde pinsen med min familie. Vi holder ikke noget. Bare en fridag, hvor vi hygger. Altså, jeg har det forhold, at alle krige og så videre, det er snart for USA, det er religiøs fanatisme, så et afslappet forhold, det er helt fint. Jeg mener, det er en del af vores kultur, den skal vi bevare, og lige så snart vi ikke begynder at gå op i det, så falder det hele til jorden, og det kan vi ikke have. Hvorfor ved du så ikke, hvad pinsen er? Jamen, det burde jeg også vide, men det har jeg glemt.